Jeg har bare hørt rygter om, at det skulle være sådan, at... Ikke rygter! Du må ikke... Det er da helt klart, at jeg ikke har gjort det, fordi så jeg ligesom, at så er det der testet positiv. Jamen, er du blevet testet i dag? Ja, fordi jeg vandt et hap. Jamen, hvad har du fået resultat? Carsten Jensen, kan vi have hurtigt ord med dig? Mit navn er... God aften. Mit navn er Henning Benestak. Mit navn er Henning Benestak. Professionel cykelrytter på den Sorø. Jeg er det Ivo! Du tager briller på, og så har du også med mit navn, det er god aften. Dit navn er bare... Vi har så frataget vores sponsor. Nej, det gør vi ikke. Det håber jeg ikke. Det får jeg ikke havre. Goddag. Så først vil jeg gerne have lov til at sige velkommen til. Må jeg godt tage noget vand? Ja, du må gerne tage noget. Du må ikke godt spørge om det. Jo. Men det er fint, ja. For helvede! Også begynde, hvis du er gerne med bindetappen. Martin, du skal begynde. Jeg kom til at gøre sådan her, okay? Og jeg tænker mig på det bag for sådan... Stille! Jeg kom bare lige til at gøre sådan her, og jeg skulle lige kigge over for dig, og det kunne jeg også lidt godt her. Det var det, jeg forsøgte. Jeg kunne bare ikke fortsætte. Fuck, du er en spærling! Hele Danmarks Martin, du med det? Det er Malle, der sad og grinede. Det er ham, der sad og gjorde... Jeg sad ikke og grine! Du gjorde sådan her. Det er fordi, jeg snuser til vandet. Prøv at puste dig til vandet. For helvede, jeg kan ikke tage seriøst. Jeg er Martin, jeg er ved at grine. Martin, okay, nu tager vi den igen. Lad være med at kigge på mig. Det er bare gælder om at juler. Og så skal man bare tage der, hvor man lige skal... Og nu flyver han bare på bjergeren. Det var mærkeligt. Det var ikke sådan, jeg gjorde. Det var sådan, jeg gjorde. Nej, men... Okay, der fældede jeg, vel? Goddag. For helvede, så er den ikke tømt. Nej. Den er ved... Hvorfor helvede? Prøv at se den. Ja, det har været lang tid. Okay. Det var lige valgt. Nej, nu ødelagde du det hele. Gjorde jeg? Ja, vi snakker bare sådan her. Det er så meget fejret. Hvad sagde du mig? Jeg gik. Nej. Over. Vi skal lige ned igen. Spørg mig, jo. Prøv, kan du ikke... Er den tændt? Hallo? Martin, det er et spil. Du gider mig ned og sove. Hallo, kan du ikke lige tænde den? Du skal lige høre, hvordan den lyder uden den her. Jeg har forsøgt. Den tænder ikke. Hvad fanden? Du skruer op. Jeg ved ikke. Prøv lige at sige det. I'm gonna say